Hej. Du der. Ja, dig. Jeg har noget, jeg gerne vil fortælle dig, som er teenager. Det er ikke altid nemt at være ung. Har du nogle gange ondt i maven? Eller hovedet? Uden at der er nogen, der sådan rigtig kan sige, hvad der er galt. Er du ofte trist? Føler dig alene? Du har måske en idé om, hvilken retning du skal i, men ender alligevel ofte op med at gå i alle mulige forskellige retninger. Sådan er det for mange unge. Alt for mange, hvis du spørger mig. De er sure og fortvivlede, kede af det, bange og nogle er rigtig vrede. Så er der dem, der sover hele tiden. Eller smører et smil på, som ikke rigtig føles ægte. Det kan betyde, at du og mange andre ikke helt kan mærke, hvad de rigtig gerne vil. Hvilken person vil du gerne være? Det er svært at kommunikere tydeligt, og de voksne forstår måske ikke rigtigt, hvordan du har det. Så de rettesætter, skælder ud eller er skuffet over dig. Og du og andre unge ved ikke helt, hvad det er, de mener. Hvorfor er du ikke god nok, som du er? Det betyder for stadig flere unge, at de udøver vold, at de gør skade på sig selv, mobber eller bliver mobbet. Måske ser du dig selv som et offer. Nogen kommer til at drikke for meget, rigtig meget. Eller måske tage piller. Og blive afhængig af hash, eller måske af sukker. På et tidspunkt i de her dårlige følelser er det tiden at stoppe op. Jeg har et forløb, der hedder YouPower, hvor unge mennesker som dig i samvær med andre kan få mere selvtillid. Og ikke mindst mere selvværd. Hvor du igennem øvelser og samvær og sjov kan få power og glæde. Et sted, hvor du kan føle dig værdsat og anerkendt. Og det starter en god følelse. Du lærer, hvordan din hjerne har snydt dig og har bildt dig ind, at du ikke er noget værd. Det sætter en positiv udvikling i gang. Du får lyst til at sige noget i skolen. Er ikke bange for fejl. Og du mærker, at du er okay. At du er noget ganske særligt. Så du føler dig fri og glæder dig til hver dag. De her gode og positive tanker. Du bliver glad og føler tillid og tryghed og styrke. Du føler dig som en succes. Kurset YouPower giver dig nogle værktøjer til positiv udvikling. Vi snakker om fokus, værdier, selvværd, motivationer, målsætning og kommunikation. Og der er samtaler med dig alene, der bare handler om dig. Så du ved, hvad du vil og er glad og fyldt med de her gode og optimistiske følelser. Helt ægte. Så du får lyst til at smile og måske får du lyst til at kramme nogen. Nu er der bare én vej for dig. Op. Du er glad, og du har lettere ved alting. Tag på YouPower. Et godt kursus for dig. It's all about you. Se mere om mine kurser og min coaching. Og om at få mere glæde, selvværd og power. På www.teenagecoach.dk. Eller ring til mig. Jeg hedder Susanne. Mit nummer er 20 80 99 09.